Egentlig siden jeg var helt lille, der har jeg undret mig over, hvorfor jeg ikke fik bøjle. Første gang jeg var heroppe, fik jeg præsenteret de forskellige muligheder for, hvad vi kunne gøre med mig. Der synes jeg så klart, at det der var den bedste løsning for mig, det var Invisalign-systemet. Fordi der kunne jeg have en forholdsvis nem hverdag, hvor jeg ikke skulle tænke så meget over, at jeg faktisk havde bøjle. Min tandstilling er sådan, at undermunden, der føler jeg ret meget, at tænderne de står sådan meget sådan zigzagget, skævt, lidt kastet ind i munden. Siden vi startede for første gang, så har jeg været til kontrol cirka hver 6. uge, hvor jeg lige har fået gennemgået, hvordan at skinnerne sidder, om alt var, som det skulle være. Og nu er jeg pt. Ved nummer 20 skinne, det vil sige 40 uger har jeg været i gang. Der er sket rigtig meget, og man kan tydeligt se, at alle tænderne er begyndt at blive rettet op i den rigtige position. Systemet er faldet godt ind i min hverdag. Jeg har bare vendt mig til at bruge det. Jeg har oplevet i starten, at jeg tog mig selv i at være sådan lidt generet over dem. Og det tog mig lige en 2 måneder. Hvis jeg lige skal have dem ud på gaden, fordi jeg skal spise noget, så tager man dem bare i og ud. Det falder helt naturligt. Jeg er i gang med natskinnen, og jeg har været i gang i cirka 2 år. Meningen med natskinnerne er jo, at tænderne bliver holdt på plads. Det er jo egentlig resten af livet, jeg skal bruge de her skinner, men efter behov. Jeg har brugt dem rigtig meget, skal man sige, mandag til fredag. I weekenden, hvor man er til mange ting og sager, ude at spise, der sker noget hele tiden. Der har den, kan man sige, været brugt mindre. Og det har så også været der, hvor jeg har tilpasset en gang imellem og så sagt, okay, nu bruger jeg lige en skin i stedet for 10 dage, så bruger jeg den lige 14 dage, for eksempel. Og så er det, kan man sige, på den måde jo realistisk nok, at det så er gået hen og taget de her 2 år. I forhold til resultatet, der vil jeg sige, at der er virkelig glad for mit smil nu, og jeg har lyst til at smile og gøre det også, altså, hver dag.